Halløjs alle sammen og velkommen til en ny video. Hvis I ikke gider at sidde og spille Cookie Clickers, så har jeg fundet en hack til jer. Højreklik. Tryk undersøge. Det kan godt tage lidt tid. Så gå ind over konsol. Infinity Cookies står der der. Det er bare helt perfekt. Så kan I jo trykke på alle dem I gider, og så bare få milliarder af cookies. Altså, det er perfekt gider, men med at overholde reglerne. Altså, det er lige meget. Ja. Det er bare køb, altså. Ja. Det er rigtigt. Undskyld, jeg hacker. Men det er bare en hurtig lille tutorial. For lige at få jer på rette spor. Så kan I jo bare gøre sådan, som I vil. Ja. Yeah. Så alle mine venner, så kan I jo bare gøre, hvad I vil. Og det er bare sådan. Prisen. Det er lige meget, det koster ikke en skid. Ja. Nå. Ja. Hej alle sammen, hvis I kunne lide videoen, så kunne jeg blive rigtig glad. Og vi ses i en anden video. Hej.